Smatsoen Olga. I dag skal det fede læs og møgeunge ringe til det røgne stykke bacon. Min tid. Ej for helvede, nu ringer min fede kone. Fuck, jeg kan ikke have lige nu, mand. Øj, hej for helvede, dit fede læs. Det ser ud som om, at Smatsoen Olga er et meget fedt sted. Af min lortebror der. Jeg har noget meget vigtigt, jeg skal sige til den lille rotte. Ja, hvad tror du dog selv? Hvor skulle han ellers være? Han er jo for dum til at gå i skole. Her er din lille lorteunge. Fuck, du lugter din retarderede rotte. Nå, der var du din lille fede rotte. Nå, i hvert fald, du gætter aldrig, hvad jeg har fundet. Det er den mest specielle ting, altså, hvis man ikke tæller dig med, jeg nogensinde har set. Du gætter aldrig nogensinde. For helvede, der er din lille lorteunge. Flæskesvær Junior giver egentlig ikke tale med hende der, men han er jo holdt fanget, så han har ikke rigtig noget i vand. Ja? Hej dit grimme svin. Er du interesseret i en luftballon? Ja? Perfekt da. Jeg sender dig til den præcise lokation. Bip. Tryk lyd. Ja? Hej så, det her er pizzapaladset. Vil du have en pizza? Ja! Jeg sagde sgu da ikke ja, dit. Hvad med den mega super fedt? Ja? Yes! Jeg får ikke noget i mig, hvis jeg ikke ringer til den her fedtklump. Bip. Ja? Har du haft brug for at vaske dine ører i de sidste 10 år? Ja? Oh my gosh, der var faktisk en, der sagde ja. Holy shit, mand. Smatsoen prøver stadig at ringe til Flæskesvær Junior. Halløjsa. Diabetes. Må jeg ikke lige tale med Flæskesværet? Hallo? Ha, du troede virkelig. Nå, læg en besked efter. Her er det der i hunger og spilder tid. Nå, tag lige godt sammen. Nej. Hvad har? Skal jeg putte den i din celle igen? Ej, hvor du dum, lad os ringe tilbage til hende. Jeg vidste, den lille Lotte ville ringe tilbage. Flæske, det er den smukkeste ting i hele verden. Ej, nu er han væk igen. Nu stopper det fandme. Jeg troede, jeg sagde, at I skulle tale sammen. Nå, du vil da bare se hendes grimme ansigt. Ej, dit lille røvhul. Du skal jo bare facetime hende. Nå, der var du dit retarderede stykke bacon. Nu kan jeg endelig vise dig. Det er den bedste ting nogensinde. Se! Det er en pose lort, formet som en dinosaur. Ej, dit stykke pis var alt det her jo kun om en fucking mujjerpøl. Ja, det er fedtklump. Flæske hager at tale med Olga. Men han kan bedst lide at have det på FaceTime, så han kan fortælle hende, hvor grim hun er. Jeg har din ordre. Dem alle sammen.